So a few days ago I met up with a training buddy who's been practicing Kung Fu for ages. So he's been doing it for close to 30 years now. Now he's a lineage holder of his style of long fist or long trun, which is dragon fist. In contrast to a lot of other traditional Chinese martial artists, Mark has had a few MMA fights. He does a lot of kickboxing. He's very practical in his approach to Kung Fu. He's also been the world champion in forms, so he has both a stylistic approach and a very practical approach. I got him to show a few techniques which are in the Kung Fu forms but are applicable for MMA. So I hope you enjoy. Hvad er det, du vil vise mig? Jamen, Thunderfist er opført til et leverhook, og det kaldes inden for den stil, som jeg hedder det, Black Arrow Fist. Så den kører 1, 2, 3. Så det er bund og grund 1, 2, du stepper ind over, og så laver du en backfist, en langarm backfist, der følger op med underarmen, og hvis vi snakker med handsker, så kan vi køre det som et overhead hook, og så følger du op med et hook fra den bagerste hånd op til leveren. Og det er lidt ligesom Bas Rudens spear punch, som han elsker, når han kører til leveren. Det er en blanding mellem et hook og en uppercut og et front, hvor det kører skrå, så det kommer fra leveren og kører op til modsatte skulder. Boom. Så 1, 2, 3. Okay. MMA-versionen er i bund og grund bare, at jeg fyrer den af med en backfist med den bagerste hånd. Overhead hook og følger op. Er den forreste til? Den forreste faktisk til den bagerste her. Nå, så det er... Så jeg kører den ind over. Der. Og her. Og følger op. Det er fordi jeg gerne vil have dig flyttet, så jeg kan åbne den. Fordi at hvis jeg kører den herfra, så er chancen for, at jeg rammer din albue, når jeg laver den gør nas. Okay. Så derfor så vil jeg gerne have det til at trække den derfra. Og så min albue. Og så den derfra. Den anden, det er fra Wu Ching. Har vi blandt andet. Og den ser her sådan her. Bum. Og den er blandt andet med i Tai Chi også, men ellers så har vi den herfra, hvor du kører op. Så laver frontspark, så jeg kører den ud her. Stepper ind, og så bruger jeg mit knæ op bag på dit lår lige ved balleren. Så en gang til. Så. Step. Yes, alright. Kung Fu-agtigt ser den sådan her ud. Nice. Så i formen ser den sådan her ud. Okay. Fra wrestling af, typisk indfra, hvor vi laver en underhook, eller hvad hedder det? Arm drag. Ja. Hvor du først har kontrol over hånden. Den kommer fra, vi har den i noget, der hedder Sissy Mimantis, hvor du stepper ud her. Så Ellers så er den herfra, hvor vi kører her og fanger. skal vi vise den, ja? Stepper, trækker den over og fanger den. Okay. Så den her, den der. Den her. Den er Der er okay. Jeg plejer bare at have den herfra, og det er fordi, at jeg kombinerer den blandt andet fra vores drunken form. Ja, Hvor du har den herfra. Og falder bag. så det er ligesom, ja. Ja, fordi så ligger den op til et suplex.